Som frivillig netrådgiver på Livslinjen svarer jeg på mails fra mennesker, som har selvmordstanker, unge som gamle. Måske har de endda forsøgt selvmord. Det er mennesker i krise, som har brug for forståelse og hjælp. Det er svære problemstillinger, vi beskæftiger os med, så jeg er aldrig alene på vagt. Vi sender heller ikke et svar ud af huset, uden at det er kvalitetssikret af en kollega. Mine kollegaer er folk med en social og sundhedsfaglig baggrund. De har stor indsigt og er rigtig gode at spare med, så jeg synes også, at jeg lærer meget, når vi er på vagt sammen. Det betyder, at det frivillige arbejde her på netrådgivningen udvikler mig som menneske, både fagligt og personligt, og giver kvalifikationer, jeg kan bruge uden for Livslinjen. Den skriftlige rådgivning er en værdifuld erfaring i forhold til mit studie og i mit fremtidige job. I starten var jeg i tvivl, om jeg magtede opgaven, men man bliver klædt godt på, og nu er jeg bare stolt over at få lov til at være en del af et så meningsfuldt arbejde. Det er en utrolig god fornemmelse, at man gør en forskel for folk, som står på kanten af livet. Har du lyst til at gøre en forskel og være en del af et fagligt fællesskab? Så skriv en ansøgning til net@livslinjen.dk.